Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis jeg glæder min video, kan lide dem, så like og subscribe. Challenge nummer 7 er Destroy Doghouses, og man skal ødelægge 3 hundehuse. Og jeg vælger at tage til Holly, fordi at, der er lige 3 hundehuse, jeg ved, hvor jeg er. Sådan, 3 hundehuse er ødelagt. Lad os lige gå ind og tjekke en gang herinde. Der, 3 ud af 3. Rigtig god fornøjelse.